Herude, hvor der er højt til himlen og langt til nærmeste nabo, der bor der en mand med passion for bøger og brændevin. I årenes løb har han skrevet og fået udgivet næsten 150 bøger. Og hjemmet tæt på Tranum i Hanherred har han omkring 50.000 bøger af andre forfattere. Der er bøger overalt, fra gulv til loft og på gulv. De få steder, hvor der er huller, står der specielle karafler med brændevin eller retter, bjæsk eller kryddersnapse, som han selv har lavet. I 14 programmer vil han fortælle om brændevinen, bøgerne, de mennesker, der har skrevet dem, sit eget liv og andre spændende mennesker, han har mødt. Manden hedder Bjarne Nielsen Brovst, og derfor hedder programserien, som jeg har lavet sammen med ham, Bjarne, Bøgerne og Brændevin. Velkommen til Bjarne, velkommen til Bøgerne, velkommen til Brændevinen. Den dag over, den vender vi tilbage til. Det her, det er udsendelse 2, og vi har jo den her tour de force, hvor vi vil gerne forsøge at komme igennem stort set samtlige danske forfattere. Ah, nu ikke dem alle, Bjarne. Nej, men i hvert fald mange af dem fra A til Å. I sidste program havde vi H.C. Andersen, Benny Andersen, den andre. Ja. Så skal vi smage på nogle af dine kryddersnapse. Ja. Jeg må få lov at fortælle om en bog, og du skal fortælle om dit liv og alt muligt andet. Det kommer senere. Allerførst, Sten Stensen Blicher. Ja. Hvem var han? Ja, altså der skal vi jo tilbage til 1782, og han dør så i 1848. Men Sten Stensen Blicher, han er jo måske en af de kendteste forfattere, vi overhovedet har. Han er virkelig en af dansk litteraturs helt store personligheder. Og han er jo født over ved Viborgkanten, hvor faren var præst. Og så havde de også familie, som boede blandt andet på de store herregårde derovre. Og lille Blicher, han er en virkelig sød og rar dreng, og vi har herlige billeder fra hans barndom og ungdom, og dem kan man blandt andet læse i den her bog, som jo har billeder fra Torning og billeder fra Randlev. Han kommer jo til at betyde meget for mig, fordi den højskole, hvor jeg var på i 34 år, den ligger tæt op af Randlev i Østjylland. Og det har virkelig været en person, som jeg har holdt utrolig meget i dag. Jeg har også fulgt ham. Ja, Tjæle. Ja, nu kan jeg lige vise Tjæle her. Ja. Ja. Og det er jo netop en landsbydrengs dagbog, som jo foregår her. Og det er en af de bøger, jeg holder utrolig meget i dag. Blicher, han var en af de største forfattere i forrige århundrede. Ja. Hvordan var han som person? Han var sådan meget dybdesøgende, men samtidig også det, som jeg holder utrolig meget af, han var god til at lytte til dialekt og til at skrive på det gamle jyske, som for eksempel er Benstow og en landsbydrengs dagbog med Vinge og hvad de nu hedder, de forskellige. Og det er jo en bog, som jeg har læst hundreder af gange, en landsbydrengs dagbog. Den kan jeg ikke blive færdig med. Og, hvad er det, der fascinerer dig ved den? Det er sproget, og så er det også det, det er Morten Vinges skæbne. Ja. Og det vil sige, Morten Vinge, han er jo en ung mand med et godt hoved, blandt andet på Tjælegods. Og men han kommer jo altså fra en familie, der ikke har alt det, som de har inden for godsejerfamilien. Og det vil sige, at den her unge mand, han bliver altså nødt til at finde nogle job, hvor han kan være. Og det er blandt andet tjener, og den, der skal hjælpe med ditten og datten. Og det ender jo så også med, at det bliver hans livsskæbne. Og det er jo noget af det, som vi alle sammen tænker på. Åh, bare jeg nu får et godt liv. Bare min ungdom nu bliver god. Min manddom, og nu sidder man selv her med støvlerne i alderdommen. Bare det nu bliver et godt liv. Og det var lige præcis det, der ikke skete for ham. Fordi han og det var sådan en Blicher i en nødskal. Han blev jo nødt til at skulle afsted som soldat til blandt andet Østeuropa og kommer hjem igen. Og Blichers liv er sådan lidt også rent følelsesmæssigt med de kvinder, som han kommer til at kende. Jeg holder virkelig meget af Blichers forfatterskab. Lå det i korten, at han skulle være forfatter? Han kom fra, du siger, en præstefamilie og...
Og så kom han jo så til blandt andet Viborg og København. Mm. Og ja, jeg tror, han selv, det er jo slet ikke det samme som hos H.C. Andersen, den der udadvendthed, men han havde det der med, at han gerne ville skrive nogle ting ned i sætninger, og det gjorde han. Og det er jo så også det, vi kender fra blandt andet en landsbydrengs dagbog. Mm. Bedre kan det ikke blive. Men så var det jo så hans far, Niels Blicher, flyttede fra Viborgegnen og kom over til Randlev. Og det har været stort for mig, det kan jeg godt sige, at bo så tæt op ad det som herfra, og så ind til Brogst, altså nu bor vi ude i Klædhuse, og det er 5-6-7 kilometer. Og gå i det landskab, tage over til Tunø, tage over til Samsø, og det brugte jeg jo meget af mit liv til, det var ligesom at være nogle af de steder. Og mærkeligt der ved Rudestrand, hvor jeg var forstander, der tog han ofte en båd, og så sejlede til Tunø og til Samsø. Det er rørende. Jeg ved ikke, om han er pensum i dag, eksempelvis i gymnasiet eller i 8. 9. 10. klasse. Det var han i hvert fald, da jeg gik i skole. Ja, det var han også bestemt hos mig. Åh, jeg kedede mig. Gjorde det? Ja. Nej, det gjorde jeg ikke. Nej. Og det er så også fordi, jeg kunne godt lide de der understregninger i hans skribent dagbog. Ja. Anderledes end hos H.C. Andersen. Og en af dem, som også elskede netop af Benstow og en landsbydrengs dagbog, det var Martin A. Hansen. Mm. Og det er jo en af de helt store, eller var en af, er en af de helt store forfattere i den periode. Og der bliver man også nødt til at sige, altså Martin A. Hansen og Blicher, de bliver slet ikke læst i det omfang, som de blev for bare 10, 15, 20 år siden. Nej. Og det mener du er en synd og en skam? Ja. Så du skal skamme dig, Per. Og det betyder, at når jeg elsker at læse netop en landsbydrengs dagbog, så er det også, fordi den griber ind i det liv, man selv har som 15, 20, 25, 30-årig. Mm. Og netop med hensyn til kærligheden. Og det var jo frøken Sofie, som han var utrolig glad for. Og så er der alligevel en anden, der løber med hende. Der stikker af med hende. Ja, ja. Så herfra, Bjarne Nielsen Brovst, en henstilling. Gak hen og læs Sten Stensen Blicher. Blandt Bjarnes mange bøger er der mange, der handler om bjæsk, brændevin, kryddersnaps, eller hvad man nu vil kalde det. Og der står utrolig mange ting. Ja. Det er en stor fornøjelse at læse sådan en bog, Bjarne. Jamen, må jeg gerne rose dig? Det må jeg godt. Ja. Tusind tak. Men den her har du ikke skrevet om. Nej, og det har jeg ikke kunne nå, nej, fordi jeg var på besøg i Løgstør. Ja, og der fik du det, blandt andet den her. Ja. Limfjordsmuseet står der. Det er fordi, vi på Limfjordsmuseet i Løgstør har lavet et snapseri. Ja. Og der er der nogle glade, vidende amatører, der eksperimenterer med forskellige måder at lave kryddersnapser på. Det er flot. Og det skal være det, vi kalder stedbunden. Ja. Det skal være ting, vi kan gå ud lige uden for døren. Ja, netop. Ude fra et syvningskanal at bruge. Og den her, det er havtorn, som den ene ingrediens. Og havtorn, det er noget bitterskidt. Og derfor, når man laver havtornsnaps, så bruger man ofte honning og søde det med. Men her har vi ude i Løgstør, Bjarne, brugt noget helt andet, nemlig sukkertang. Ja, det så jeg. Tørret sukkertang, ja. Som efter min bedste overbevisning giver en fremragende snaps, som måske bliver vores signatursnaps derude. Ja. Ja, det smagte så godt. Nu glæder jeg mig. Ja, den er god. Den har noget den der bitterhed fra os, og så slutter den med noget sødme. Ja. Og alligevel, den er skarp nok. Den, ja. Hvad siger du, når man, jeg vil kalde dig næsten professionel på det her område. Du skriver i hvert fald om det, tjener penge på de bøger. Ah. Når folk, som i princippet kun har det som kæmpe interesse, kaster sig ud i og sige, det vil vi lave. Ja. Vi vil sætte en produktion i gang oven i købet. Jamen, det synes jeg er en god idé. Ja. Og der, den opskrift her, den kommer med i næste udgave af bogen her. Fordi den har jeg aldrig smagt før. Og jeg synes, den smager rigtig godt.
Jeg har den selvfølgelig med i nogle af de andre bøger her, blandt andet ham, som jeg beundrer utrolig meget. Og det er Johannes Larsen, kunstmaleren oppe fra Kertemænde. Uh-huh. Og han er virkelig meget dygtig og har skrevet en utrolig flot bog omkring de her ting. Så du er i flot selskab, der er jo også Glob, ja. For eksempel. Og ham elsker jeg. Og ham havde jeg jo blandt andet den lykke at gå til, mens jeg gik på læste middelalderarkæologi nede på Marcellus, hvad hedder den dernede? Moesgaard. Ja. Og der fik jeg ham og Olaf Olsen, og det var en stor oplevelse. Mm. Det var igen, men jeg skal nok fortælle om ham en anden gang, men det, jeg synes bare, sikkert held, man har haft. Ja. Havtorn og sukkertang. Tusind tak, Per. Bjarne, i den her programserie, der har jeg så bedt dig om hver gang at tage en af dine bøger, egne bøger, du har skrevet knap 150, med, og så fortælle lidt om den. Ja, og det gør jeg. Og det er den her. Og Mors porcelænskonkylie og andre fortællinger. Ja. Og det er fordi, jeg begyndte i 2002, da mor var død. Det skete så et par... Ja, det var 2000, tror jeg. Det står i bogen. Mm. Og så havde jeg pludselig frihed til at skrive de her ting. Far levede ganske vist endnu, men det var sært med så fuld og løvn, så det tog vi ind for højtidligt. Og det var jeg jo ikke. Jeg prøvede jo virkelig at skildre mors liv. Og det har altså også sagt mig, hvor heldig jeg har været. For mor og far, de skulle slet ikke have haft hinanden. Det var et tilfælde. Far var jo ansat ved banen. Ja. Og det var Hualpsø-banen. Og mor, hun var jo ansat ved Sings haveredskabsfabrik. Og det var jo allerede i 1941-42, og mor så jo virkelig godt ud. Og hun var altid smukt klædt på, og du ved, sådan stram nederdel med jakke til. Og håret, det er jo bare hendes... Spacerdragt. Ja, hun var virkelig flot. Og selvfølgelig også med... vi har her på forsiden. Ja. Ja, og selvfølgelig også med nylonstrømfen og alverdens ting og sager. Og hun synes, far så meget primitiv ud, men han kom jo også fra Vildmosen, ikke? Og Brogst, så det kan man jo sagtens forstå. Mm. Men ved et tilfælde, det er sådan en lille bitte ting, der er årsag til, at Bette Bjarne blev til. Fordi nu kom mor med et brev, der skulle over til en haveredskabsfabrik over på Fyn. Og der gik far med det her, du ved, spejlæge, man kunne have. Og så råbte mor, unge mand, jeg har et brev, et anbefalet brev, der skal til Kongens Lyngby. Og far han vendte sig om, han havde kun en kasket på. Der var ikke råd til uniform. Kom igen i morgen! Vi åbner klokken 7. Tak, så gik far bare videre. Så råbte mor, og det er det, der gør, at jeg sidder her. Brevene skal afsted! Nej, sagde far. Men så han jo alligevel, hvor godt hun så ud. Ja. Og så siger far, kan vi ikke ses en dag? Og så mødes de på Svendstrup Kro, og der begynder de så at danse. Og det er jo... når løterne tændes, og mor hun svang sådan stille med underkroppen, og så ville skæbnen, at de gik i seng sammen på et tidspunkt, og så blev Bette Bjarne til. Og det var først, da der var gået, det er jo det, jeg skriver om, det var først, da der var gået 4 måneder, at mor for alvor opdagede, at hun var gravid. Og så måtte de jo hellere giftes. Og der mødtes 2 familier. En rig familie fra Herning, der boede de dengang i Herning. Og en fattig familie fra Brogst. Og dem fra Brogst, de havde selvfølgelig lånt Stavads bus. Han kørte dem til Hotel Ejde i Herning. Og det var så her, at de var
næsten, jeg tror, de var 48, de måtte kun være 38. Og mormors familie, mors familie, de var jo hårdt ramt og meget syge og voldsom sygdom. De var kun 10. Og så ville skæbnen, at jeg blev født, og de blev gift med en onkel Carl fra Sulsted, da de spiste på Hotel Ejde. Så var han blevet så fuld, han havde drukket 6-7 bajer hele vejen ned fra Sulsted. Og så var der en, der rejste sig op fra mors familie, og så faldt han i søvn og knaldede panden mod det muselmalede. Det står for øvrigt herinde, jeg arvede det hele. Så jeg har kun 23 tallerkener, der skulle jeg 24. Og så besluttede mormor, at den familie vil hun ikke være sammen med. Men hvorfor står der her, Bjarne, at du er et kærlighedsbarn, og din far ikke er din far bagpå? Ja, og det er jeg også. Og det er nok, fordi far ikke er far til mig, når det kommer til stykket. Men sådan er kvinder jo altid ved. De lyver. Så det er nok en anden, der er far. Og jeg har hørt... Hvem det er? Ja. Og jeg har hørt, der er 3 muligheder. Arne, det er ligesom Mamma Mia. Nå ja. Arne Espegård og Peter Riesmøller og Carlo Vognsen, altså disse modstandsfolk. Ja, Bjarne. Men det er sandt, det der står her i. Ja. Tror jeg nok. Så det er også derfor, far søger, det er fandme løgn det hele. Den næste forfatter, Bjarne, har valgt, begynder med B også. Ja. Ligesom Blikker. Det er ikke Bliksen. Det er derimod den anden på billedet her. Ja. Torkild Bjørnvig. Ja. Som også jo... den anden, blandt mange andre ting, har lavet den her. Ja. Han har en stor plads i dit hjerte. Det har han, og vi var også meget personlige venner. Fordi han boede jo på Samsø, og på den nordlige del af Samsø, sammen med Birgit Bjørnvig, som var lærer hos mig et stykke tid. Men jeg kom til at kende... Mens du var højskoleforstander. Ja, netop. Ja. Og det betød så, at Birgit, som... var en meget dygtig lærer. Det gjorde så, at vi havde et meget tæt samarbejde. Og så kom Torkild gerne med. Og det var jo ham, der havde skrevet alle de her vidunderlige bøger. Blandt andet digtene. Der ligger en hel stavl derovre, som vi slet ikke har fået med herovre. Men skidt nu med det. Og det betyder, at da modtog jeg Torkild Bjørnvigs digte helt tilbage til 1950'erne. Og det var jo fordi, jeg igen havde min elskede mormor, og også min mor. Og der var Torkild Bjørnvig altså meget, meget spændende, fordi han kom jo fra Aarhus, født i Aarhus i 1918, og var en meget begavet ung mand, og skrev allerede, mens han gik på gymnasiet inde i Aarhus, der skrev han allerede dengang om Torkild Hansen. Og det blev jo senere røvl. Martin A. Martin A. Hansen. Ja, ja, ja. Ja, ja. Der er mange Hansener. Ja, og der har vi den. Og nej, det er fordi, jeg sad lige, fordi Torkild Hansen boede tæt på. Ja, men han er jo også en af de store. Ja, det er han. Ham glæder jeg mig til at dykke ned i. Men den her, ja, det er jo værket om Martin A. Det er simpelthen værket, og det var også hans første store gennembrud. Og det betød, at Martin A. Hansen virkelig også fik et slags gennembrud med Torkild Bjørnvig. Ja, eller en renaissance. Ja, ja, det vil jeg hellere sige, ja. Og så havde han jo også den glæde, Bjørnvig, at han jo kom til at kende Karen Bliksen, og det var jo ikke bare... Du ved, det var de to, vi så på billedet her. Ja, netop. Ja. Det var jo også et kønsligt... Det var et parforhold, faktisk. Altså, ja. De delte også seng. Ja, ja. Ja, netop. Ja. Og så var han jo ven med Ole Wivel og Knud V. Jensen. Og det betød også meget for Torkild Bjørnvig, fordi det var jo Luciana, der var en del af hans Knud V. Jensen, som var Louisianas grundlægger. Netop. Og med scen i øvrigt for kultur og kunst. Ja. Ja,
Og Ole Wivel kom jo også til at spille en meget stor rolle. Og det var noget, der betød meget for mig, fordi han havde et venskab til den kreds af digtere, som blandt andet Morten Nielsen stod for. Og ham har jeg jo også skrevet en bog om, og det betød meget for mig, at jeg kunne komme så tæt på en forfatter som Thorkild Bjørnvig. Hvad var det, han kunne? Han kunne skrive meget komplicerede digte, og også med en rækkevidde ned til de klassiske ting, blandt andet i Grækenland og hvor det nu kunne være henne. Men så også Anubis for eksempel og hans tidligste digtsamlinger. Men så havde han altså også en evne. Jeg skal lige høre, siger du dermed, at han er ikke let tilgængelig? Ja. Jeg vil sige, en del af hans digte, de er ikke let tilgængelige. Og så havde han altså også den evne at kunne beskrive naturen. Og det var virkelig noget, han var god til. Og da jeg kom til at kende ham på Samsø, der må jeg sige, at jeg gjorde jo gerne det, at Gudrun og jeg havde jo min kone. Vi havde købt et hus i Ørby, og det ligger jo syd på Samsø. Og så kunne vi køre en tur op og besøge Thorkild. Og det var altid hyggeligt, og han var altid meget venlig. Og så havde han jo det som et kæmpe landskab og kunne kigge over på Djurs, og hvor det nu kunne være hen. Det der, det er jo digtsamlingerne. Ja, vi har derovre. Ja, og det vil sige, at Thorkild Bjørnvig var faktisk en af de bedste lyrikere, vi havde i 50'erne og 60'erne. Mm. Og jeg vil som også sige, op mod 80'erne og 90'erne. Og Birgit Bjørnvig var jo blevet en rigtig god kone for ham. Det, du har blandt andet i blandt de 50.000 bøger her, er mange første udgaver. Ja. Og det er også mange første udgaver med dedikation. Ja. Og i det hele taget dedikation. Det er klart, det gør bøger mere værd. Ja, det tror jeg ikke kun i, jeg tænker ikke kroner og øre. Nej. Men altså dette, at Bjørnvig har skrevet en hilsen til dig herinde. Ja. Og det gjorde han hver gang. Og jeg var jo så selv begyndt at skrive digte i 1968-69. Og der sendte jeg jo også mine digte til Thorkild og Birgit. Og det var jo en stor ære for mig at have en så stærk forfatter som Thorkild Bjørnvig, der gerne ville læse mine digte. Og ved du hvad? Han roste dem. Og det var jeg jo ikke vant til. Jo, jeg har været en heldig ung mand. Bjarne, i de her udsendelser, der havde jeg bedt dig om at fortælle din livshistorie fordelt på år. Ja. Sidste gang var det 0-6, nu er det 6-12 år. Og her var jeg heldig, fordi nu var far jo blevet overportør på Brovst station. Og det betød, at jeg kom til at være hos min bedstemor. Og hun boede i alle steder i Nørrelang sammen med min bedstefar. Hvor er det henne? Og det er, når du kører fra Biersted, ja. Og så kører du til Wareham, ja. Og så der midt i, der ligger banemandens hus, og det ligger der endnu. Og det er faktisk stadig en del af familien, der bor der. Godt nok ikke min, men en kusines datter, der bor der. Nå, men nu blev jeg sendt afsted med den dårlige hånd. Mm. Vis den lige til kameraet derovre, fordi i udsendelse 1, fortalte Bjarne, at han som hvor mange 3-årig satte din hånd på et komfur. Brandvarmt komfur af de gamle, gammeldags, og den satte sig fast. Ja. Sygehusophold, uafladeligt, indtil du faktisk var 11-12 år. Ja, lige præcis. Du kommer til din mormor, undskyld afgivet. Ja, jamen det gør ikke noget, fordi så sker der nemlig det, at vi er jo mange fætre og kusiner. Min bedstemor fik 16 børn plus 3, der aldrig kom videre. Og det betød jo, at jeg havde en skrækkelig masse fætre og kusiner. Og en af mine onkler havde også en landejendom derude ved Biersted. Og de skulle jo hele tiden knokle med og hjælpe med at høste og gøre ved. Og det har jeg så lært, og det har jeg gjort resten af livet.
Ja, nej, jeg kan ikke. Jeg har en dårlig hånd. Og det har jeg så sagt hele livet. Det gør jeg faktisk stadigvæk. Mm. Og det har så betydet, at jeg ligesom har kunne iagtage de andre gåture til Nørrehallene, eller Vesterhallene, eller Gjøl, eller hvad der nu kunne være. Og mens de så knoklede, så kunne jeg gå og nyde livet. Og det betød så også, at jeg blev samler. Og det kan du også se her. Jeg samlede stenøkser, flækker og forstenede søpindsvin. Og jeg tænker, jeg har 400 søpindsvin, og jeg har skuffer med mine oldtidsredskaber. Du smider ikke meget væk, Bjarne. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Nå. Og det, jamen, det er jeg så glad for. Og så skete der jo så også det, at jeg ligesom kunne, så kunne jeg få lov til at låne hestene. Altså, der var sådan et par norske heste. Så lærte jeg at ride. Godt nok tog jeg som regel derfra, det så ikke for godt ud, men lige så snart, så kunne jeg jo nok få det til at hænge sammen. Og det betød, der betød min bedstemor altså alt. Og hun var et meget fint menneske, der også troede på Gud. Og det har jeg også altid gjort. Og det betød, at vi gik i kirke i Biersted. Den ligger jo så højt, flot deroppe. Og så blev jeg spejder, eller rettere sagt slet kun ulveunge. Og det var også noget, der kom til at hjælpe mig. Og det var bedstemor, der var årsag til det. Og så, når bedstefar kom, kan jeg lige tige stille, nu skal jeg lige have noget at spise. Og så gik han i seng klokken 7:30. Og så sad bedstemor og jeg, det var jo før fjernsyn og alt det der, så sad hun og læste op. Det kan være Gammel eller Ny Testamente, eller en spændende bog fra den periode. Og bare den ro, der var omkring hende. Det er det eneste, man hørte måske. Prøv lige at være stille. Jeg hører uret her. Ja, ja. Det stod der også et hjemme hos din mor. Altid. Ja. Der stod faktisk to. Og det er så også noget af det, jeg husker. Jeg faktisk også, da jeg var 10-11 år, at så skulle jeg sove mellem bedstemor og bedstefar. Og bedstemor, hun havde ingen lyst til parfume. Og det betød, der lå jeg så ved hende, og når jeg så ikke kunne sove, så lå jeg sådan og småblinkede, så vågnede bedstemor. Kan den sove? Nej, I snorker sådan. Så kom jeg hen til bedstemors venstre armhul, så skal vi nok få dig til at falde i søvn. Og den lugtede. Og jeg stak næsen derned, og så var jeg altså. Ja, det var jo fantastisk. Og bedstemor kom jeg så til at holde af, indtil hun døde, desværre. Og det var faktisk en lille ulvung, der var med på Brog sygehus, hvor hun døde af kræft. Hun havde fået kræft. Og der stod vi og sang i december måned 1900, og ja, det har nok været 58-69. Mm. Et barn er født i Bethlehem. Så stak hun hovedet frem og vinkede. Farvel, herre. Ja, og jeg så hende aldrig mere. Bjarne har jo 50.000 bøger stående her. Det har jeg ikke derhjemme. Bjarne har ufatteligt mange bøger med dedikation. Altså forfatteren har skrevet en lille hilsen. Jeg har også en bog, hvor der er en lille hilsen i. Ej. Det er en Rifbjerg-bog. Og ved du, hvad der står her i? Der står der en erindring fra Nørre Sundby Gymnasium, og så står der H. Frydendal Jensen. Det er desværre ikke Rifbjerg, der har skrevet her. Ved du, hvorfor jeg har den her? Nej. Det vidste jeg faktisk heller ikke, og ved stadigvæk ikke helt. Da jeg fik min studentereksamen, der skulle man op og pænt og modtage sit studenterbevis, ja. Og så var der nogle ganske få, der fik en eller anden hilsen. Jeg var den eneste i min klasse, der fik en hilsen. Det var den her, flot. Lonnie og Carl, ja. Af Rifbjerg. Mm. Mange år senere, for ganske få år siden, der lavede jeg en udsendelsesrække på TV Nord, der hed Rutebil på afveje. Der stod jeg sammen med en kær gammel kollega neden for Rifbjergs sommerhus, ja. Ved Kandestederne. Ja. Og snakkede om Rifbjerg, og Koldbæk vidste meget om Rifbjerg, kendte ham lidt, og jeg har interviewet ham en enkelt gang og kendte ham ikke, men elsker hans forfatterskab og har rigtig mange bøger. Og der sagde jeg så, at jeg fik det her givetvis på grund af, at en eller anden i klassen skulle have den. Og så var det givetvis på grund af en lodtrækning.
Så gik der 2 dage, så fik jeg en mail fra min gamle dansklærer i gymnasiet, Sten Nielsen, der sagde, nej, kære Per, det var ikke en lodtrækning. Du fik den bog, fordi du fortjente den, fordi du var en flittig og dygtig elev i dansktimerne. Sådan. Tag den, Bjarne Nielsen. Det var smukt. Oh, det var meget, meget smukt. Rifbjerg, vil du gerne høre, hvorfor jeg kan godt lide Rifbjerg? Ja. Det vil jeg også på grund af sproget. Jeg synes, han er fabelagtig til at få billeder til at blive dannet ind i mit hoved. For eksempel den her falsk forår fra, jeg tror det er 85, ja, som foregår det meste af det i Skagen, hvor en af scenerne foregår i en fiskeindustri, hvor jeg kan lugte fisken, og jeg kan høre lyden, og jeg kan fornemme den der kulde, når de fiskerne er iskolde, når de begynder at arbejde med dem. Han beskriver det så fantastisk. Det gør han også i den her, som er cirka 10 år tidligere, tak for turen, som er nogle unge skoleelever fra København, der umiddelbart efter krigen skal på lejrskole i Sverige, og i Lapland, tror jeg, oven i købet. Da de kommer til Sverige, smager de for første gang tyggegummi. Og beskrivelsen af, hvor en af de her unge knægte får et stykke tyggegummi ind i munden, har aldrig smagt det før. Beskrivelsen, som fylder halvanden side eller noget i den stilbogen, og mange steder vil fylde en halv linje, gør, at man mundvandet løb, og man forstod ovenikøbet, hvad pokker der skete her. Jeg spørger så dig, som væsentligt mere viden om det her, og Rifbjerg kender, har jeg lidt ret i, at han kunne noget fantastisk med det danske sprog? Det kunne han. Og han kunne også ramme altså, hvad skal man sige, det primitive på den storslåede måde. Han var aldrig bange for at skrive helt ud. Mm. Og en af de bøger, som jeg ville ønske, jeg havde skrevet, det var Den kroniske uskyld. Mm. Det er en fremragende bog. Ja. Og der synes jeg egentlig også, at hele hans opvækst derude på Amager, og den måde, som han går ind i dansk kulturliv på, det er storslået. Og jeg har jo alle hans bøger stående deroppe. Ja. Og det, og jeg fik oven i købet den lykke, og sammen med Jørgen Pynt i øvrigt, at lave en udsendelse i Skagen med Claus Rifbjerg, inden at han døde. Ja. Hvad gjorde ham så stor ud over det med sproget? Altså, hvad, fordi han står jo som et fyrtårn, ja, i dansk, synes jeg, litteratur i sidste halvdel af 1900-tallet og starten af. Ja, som person var han heller ikke bange for at sige fra. Hvis der var personer, han ikke brød sig om, så fik de en på skallen. Ja. Og var der nogen, han holdt af, så var han heller ikke bange for at skrive noget meget smukt om dem. Og det var jo det, jeg kom til at opleve i hans pragtfulde sommerhus deroppe. Det var ikke mindst, når vi så gik rundt og besøgte nogle af dem, der var der. Det kunne for eksempel være Ole Wivel, som kom der på det tidspunkt. Eller han er jo boet der før Rif. Nej, det havde han faktisk ikke, fordi Rifbjergs familie havde jo familie deroppe også. Ja. Kro, blandt andet. Ja, det er rigtigt. Ja. Så Rifbjerg kom der som barn allerede. Ja, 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 netop. Så jeg synes, det man holder af ved Rifbjerg, det er sådan en, man godt vil have gået i klasse sammen med. En, man godt vil være vokset op sammen med. Fordi han var et stort og venligt menneske. Og venligt, siger du. Og der er mange, der vil opfatte ham som en arrogant. Jamen, det var han også. Mm. Altså, for mig var han venlig. Mm. Og for andre var han simpelthen virkelig ondskabsfuld, når han var i det hjørne, han kunne fyre de frygteligste ting af. Og det har han også gjort i nogle af sine bøger. Ja, ja. Ja. Ak ja. Ak ja. Ja. Der er nogen, som ryster på hovedet, og så sidder hovedet der ikke mere. De opdager slet ikke, hvad der har ramt dem. Ja. Nej, men jeg synes, jeg har jo stort set samlet på hans bøger, indtil han ikke var her mere. Og mange af dem er jo med smukke dedikationer og så videre. Og så havde jeg den lykke, at da han var forlægger på Gyldendal, der var det ham, der var redaktør for den bog, jeg lavede om Frank Jæger. Men den gemmer vi til en anden gang. Til en anden god gang. Ja. Min mand kommer hjem hver aften klokken 6. Efter han har spist, sætter han sig til at læse eftermiddagsavisen, og derefter går han direkte ind i sit værelse, lægger sig på ottomanen der og læser i en eller anden bog. Han fortsætter så med at læse, indtil han falder i søvn. Det var spørgsmålet. Hvad kan vi gøre ved det?
spørger Edith. Så svaret, vi kvinder må under tiden fare med list og lempe, hvis vi ønsker at påkalde os mændenes interesse, ikke mindst i ægteskabet, hvor hverdagens trædemølle godt kan få de store følelser til at fortone sig en smule. Alt tyder for øvrigt på, at deres mand af en eller anden grund har et stærkt søvnbehov for tiden, og sovende mennesker bør man aldrig vække, end ikke med en stimulerende kop kaffe. Svaret var for Tove Ditlevsen. Ja. Og den her, den udkom sidste år. Ja. Mod slutningen sidste år. Ja. Kæmpe god. Det er ikke sådan en, man tager med i seng og læser. Nej, det er det. Men Tove Ditlevsen var jo læserbrevsredaktør på Familiejournalen i utrolig mange år. Ja, det var hun. 70 år. Ja. Det kan ikke passe. 56 til 56, det er 20 år, jeg kan regne nu. Ja. Du har taget Tove Ditlevsen med, og hun er jo kendt for meget andet end det her. Men det gjorde jo hende en folkekær på en anden måde. Ja. Jo. Jo, der er to mænd, der bestandigt krydser min vej. Den ene er den, jeg elsker, den anden elsker mig. Det er præcis. Sådan er det. Det var der en pige i 8. klasse, der sagde mig forleden, da jeg spurgte efter, hvilke bøger hun var i gang med at læse. Hun var i gang med at læse Tove Ditlevsen, og meget fascineret af Tove Ditlevsen. Det er du også. Ja. Nu har jeg sagt en masse, nu er det dig, der skal sige, hvorfor du har valgt at tage Tove med. Og det har jeg gjort, fordi for det første, så var hun jo en af dem, som var knyttet meget tæt til kredsen omkring de unge modstandsfolk under 2. verdenskrig. Og det betød, at hun var blandt andet gift med Viggo F. Møller, som jo var redaktør på det her tidspunkt, og meget, meget dygtig. Og hun var jo en ung pige, født i 1918, tror jeg det er, så vidt jeg husker. 17. Og det betød, at hun havde den evne, Tove Ditlevsen. Hun kom jo ind fra Istedgade og så videre ind i København. At hun kom ud af ingenting. Og så blev hun meget hurtigt en af dem, der fik sine digte optaget i blandt andet Heretica og hvad de nu hedder, de forskellige... Ja, litterære tidsskrift. Ja, netop. Og det betød, at hun blev elsket, og mange var sådan vild med hende på den måde. Hun var også en flot pige, det kan vi jo se på, på billedet. Ja, billedet her. Ja. Ja. Det er ikke dårligt. Og hun var altså en pige, som også var interesseret i andre mænd. Jeg kom jo til at kende hende i Hedebygade, hvor jeg lavede en udsendelse. Det var i sammensætning. Hun var interesseret i andre mænd. Jeg kom til at kende hende. Ja, jeg... Ja, jamen, det er jeg ikke i tvivl om. Men altså, hvordan kom du til at kende Tove? Ja, når man så sagde farvel til hende, så tog hun fat i ens bagdel. Eller, det kunne også være, hun kom til at ramme midterpunktet. Det var nu ikke med vilje, men sådan var hun. Og når man så gik rundt med hende til hendes steder... Der var ikke noget sjovt i det, altså overhovedet ikke. Men når man så gik rundt til hendes steder, så blev man også grebet af, hvad hun havde oplevet som barn og ung menneske. Og havde jo blandt andet med Viggo F. Møller været med til at skabe kredsen omkring de unge digtere der. Og det var jo for eksempel Esther Nagel, Halfdan Rasmussen, Morten Nielsen, hvad de nu hed, de forskellige der. Og de holdt jo flotte møder i 1939, 40, 41, 42, 43, så bliver Morten jo skudt. Han bliver skudt, ja. Og mærkeligt nok, så havde de også forbindelse. Det er jo det underlige, at jeg har faktisk en bog her, som jo er en af hendes tidligste digtsamlinger. Og den er tilhørt Vollo Winckelmann. Og han var jo altså en af dem, der var med i modstandskampen, men han var en af dem, der stak Kim Malte Bruun med en 100-kroneseddel, for at han kunne blive hentet af tyskerne og skudt. Er det ikke mærkeligt? Og det er jo sådan en digtsamling, der har været Toves. Det er altså sådan noget, jeg ikke kan stå for. Jeg elsker alt det der. Og så har vi jo netop også det, som Tove Ditlevsen kunne. Barndomsgade og pigesind. Og der står hun jo faktisk, jeg vil næsten sige, og ved at sige farvel til folk. Men altså, hun var en meget spændende personlighed. Og så møder hun jo senere, og jeg har lige fundet min bitte bog frem her, så er det jo Ebbe Munk, som også var en del af de her modstandsfolk. Og så kom den tredje, det var lægen Karl Ryberg,
Og han var jo narkoman. Og det var ham, der sådan set var med til at ødelægge Toves liv. Og så er det jo så, at hun møder Victor Andreasen, og han var jo en meget dygtig redaktør. Og der vil jeg så også sige, at det var ham, der holdt hende i live, og sørgede for, at hun dog trods alt, hun var jo ved at begå selvmord i 73, og det er så først i 76, at selvmordet lykkes for hende. Ja. Nej, hun er rørende. Den her bog er der mange, der har læst, Bjørn. Ja. Og du har læst den mange gange. Masser af gange. Og den her Tranebogs udgave af Martin A. Hansens Løgneren. Ja. Den er fuldstændig med til den, der står derhjemme hos mig, bortset fra. Ja. Der er ikke alle de her ting, og så er der sket det og så. Hvorfor bruger du bøger på den her måde? Du bruger dem. Du spiser dem næsten. Ja, det gør jeg. Når hun ikke har spist. Jamen, den der, den skal læses den 13. marts. Og det er jo der, hvor den her begynder. Og det er læreren Johannes Vig, og jeg må altså sige, at Johannes Vig minder om min egen lærer, Johannes Olsen. Altså Johannes Vig, som er hovedpersonen, som er løgneren. Og det er løgneren. Og han er jo en person, som også mange af vi andre kender. Han døjer med at finde ud af sit private liv, og han har en kærlighedshistorie fra sin ungdom, som gik Hagenfeldt til, og så tager han på Sandø, øen, og prøver at se, om han kan finde ro i sit liv. Og det ved vi jo også fra filmatiseringen og så videre, at det døjer han med. Men der er ingen tvivl om for mig, at jeg vil gerne have skrevet sådan en bog, fordi alene hans kærlighed til øen, til hans gåtur, til hans tur med hunden, og i det hele taget bare glæden ved at bo på en ø, og det jeg altid gerne vil. Og derfor den her skal jeg simpelthen læse. Og så har jeg altså også haft det, at jeg har jo kendt Havsten Mikkelsen, som var ven med Martin A. Hansen. Og de elskede jo også på deres rejser rundt omkring i Danmark netop at komme på øerne. Og det tror jeg nok, jeg havde som et blik fra højskolen, hvor jeg boede. Der kunne jeg se Tunø. Hvorfor bor man ikke det? Undskyld, jeg siger det, Bjørn, men herude, uden for lands lov og ret, kravene er vendt. Ja. De kom nok ikke engang herud. Nej. Det er vel næsten ligesom at bo på en ø her. Når du nu ikke har kunne finde din ø, så har du fundet en form for ø her. Ja, det har jeg også. Og så vil jeg så også sige, vi bliver jo sjældent forstyrret her. Men det er det, jeg godt kan lide ved løgneren. Det er, at Johannes Vig i sit hus virkelig kan se, at det er sjældent, der er nogen, der bryder ind i hans hjem. Så det har været smukt. Hvorfor står den som en klassiker? Det gør den jo. Altså, hvad er det den primære årsag til, at det er en af de kanoniserede bøger? Ja, men det er så, fordi han finder jo sin kærlighed. Godt nok ikke den hele kærlighed. Han må nøjes med en af dem, som jo er i hjemmet for at hjælpe. Men hun er sød, og han tager sig af hende. Så han vælger altså venskab og venligheden frem for den store kærlighed, som jo er årsagen til, at han er på Sandø. At han er på Sandø, ja. Ja. Men måske en lykkelig, ulykkelig, et lykkeligt, ulykkeligt liv. Ja, jeg vil sige begge dele. Begge dele. Men jeg tror, han er så voksen og stærk nu, at han har et godt liv. Ja. Han er tilfreds med det. Bjarne, jeg bedt dig fortælle en lille historie om mennesker, der har betydet noget for dig i dit liv. Ja. Hvem har du her i udsendelse 2? Det var, hun hedder Frøken Kornerup Bang, og var min lærer på Borg Skole, men samtidig også søndagsskolelærer. Og det har så også, det vil jeg godt sige, at når man har været udsat for en ulykke, som jeg har med min brændte hånd, så var hun altså den, der tog virkelig sig meget af mig. Og når jeg for eksempel kom ned i søndagsskolen i Brogs Missionshus, så elskede jeg jo at høre om fortællingerne. Og så kan jeg se frøken Kornerup Bang
så kan jeg nu flytte jer lidt, for nu kommer Bjarne med sin dårlige hånd, og han skal stå heroppe ved sandkassen, så han kan følge Jesus og Paulus. Og så flyttede de sig. Og det er jo også helt fantastisk, at man får lov til sådan noget. Hvad var sandkassen? Ja, det var jo der, hvor man fortalte fortællinger om de kristne skikkelser. Det var en sandkasse på størrelse med bordet der. Det var en fysisk sandkasse? Ja. Og så var der jo Genesarets sø, eller hvad der nu kunne være. Og så blev den indrettet som en del af det. Den fortælling. Ja, netop. Og så sker der altså også det, at hun inviterer mig, så jeg kunne komme op og besøge hende. Og hun boede nede i Jernbanegade i Brovst. Og så kom jeg gerne op til hende, fordi jeg ikke lige kunne regne de stykker ud. Og jeg har været meget dårlig til at regne noget ud. Og så lavede hun mine stykker. Og det var jo også fantastisk. Og så fik jeg et hjerte, eller et kors, eller et smukt R. Så jeg fik faktisk karakterer, jeg overhovedet ikke havde fortjent. Og så sad vi sammen, hende og jeg, og hun fortalte. Og det fortsatte faktisk helt op til, at jeg kom ind i realskolen. Og det samme var jo tilfældet senere hen, da jeg så blev voksen. Så flyttede hun til Roskilde. Hun flyttede faktisk over til sin hjemby, Kornerup, der ligger ved Roskilde. Og her har jeg blandt andet et par af mine unger med. Og så blev vi jo bespist og vist rundt. Og, hun tog sig af mig, indtil hun døde. Og nu kom det mærkelige. Den sidste tid, hun levede, der tog hun på højskolen. Og, altså din højskole, min højskole, der hvor du skal forestille mig. Og så sker der det, at jeg står over for et nyt publikum, det var jo nye elever hver 14. dag, og kære venner, jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen. Og jeg har lige haft den lykke at høre om frøken Kornerup Bang. Åh, hun var fantastisk. Og hun, så rejste en af eleverne sig op. Det var frøken Kornerup Bang. Og så kom hun op til mig og gav mig et kys. Tak. Jeg har altså været heldig. Og jeg vil nok også sige, lidt ufortjent. Mm. Men det var ulykken, der gjorde det. Ja, og det brugte du. Du brugte det groft. Ja, det gjorde jeg faktisk. Ja, misbrugte. Og havde det godt med det. Fik I flødekameller i søndagsskolen, Bjarne? Ja. Og vi skulle have 25 øre med til nægerne. Det var jo det var næger. Ja, nægerdukken. Nægerdukken, ja. Jeg gik ikke i søndagsskole, må jeg med skam erkende. Og da jeg forsøgte sammen med en god ven i min bitte hjemby i Østvind, synes jeg, der gik søndagsskolelæreren, som ikke var lærer, men brugsuddeler, stakt i denne snævre kreds. Nå. Han gik rundt og delte flødekarameller ud. Der er to til dig, der er to til dig, der er to til dig. Ja. Der er en til dig, Per. Ja. Fordi jeg var jo ikke fast kunde. Nej, der skal være ordentligt i det. Så jeg fik kun én flødekaramel af de der bitte små nogen, du ved der. Så, Den sidste forfatter i det her program, hun er fra Aalborg. Ja. Og det kunne man høre på hende. Ja. Og jeg kom også til at kende hende personligt. Ja, hun døde for et par år siden. Ja. Og født i, jeg tror det er 36, jeg skal lige... Ja, det var det, mener jeg. Ja, jeg har en bitte bog her. Inge Eriksen. Ja, 35. Nå, Det var tæt på. Ja. Inge Eriksen. Ja, hun kom jo egentlig ned fra Skørping og Rolskov og det der. Ja. Og var... Flyttet så til Aalborg, og så til København, og så tilbage til Aalborg. Ja, netop. Ja. Og så boede hun lang tid herude i Tranum, ude på Strandvejen derude, et hus, hun havde købt. Og så har jeg en bror, Henrik, som er kunstmaler, og det er ham, der har... blandt andet illustreret denne bog her. Den, som hedder Huset på Dragens Ryg. Ja, og det er jo en af min brors fine tus-akvareltegninger. Og det betød så også, at vi mødtes tit, og hun kom til min foredrag, og jeg kom til hendes foredrag. Jeg har faktisk også en seddel, hvor vi holder foredrag begge to. Men jeg kom til at kende hende allerede tilbage i 68, fordi jeg ville... Jeg er født i 47. Jeg vil jo gerne have en studentereksamen. Og så er jeg gået på Rønde studenterkursus
og det måtte jeg så gå om. Ikke fordi jeg dumpede, men fordi der var en, der lånte mit værelse. Og så lavede han grimme ting med en pige der. Og det betød på et indremissionsk studenterkursus. Jeg boede nemlig uden for selve skolen. Så kom jeg til boghandlen. Hvorfor blev du smidt ud, fordi en anden lavede noget? Ja, jeg fik at vide, at man må ikke bruge værelserne til sådan nogle grimme ting. Så Bjarne, du begynder igen næste år i... Fordi du har lånt dit værelse ud til... Ja, og jeg anede ikke, hvad de brugte det til. Altså, det, jeg er helt uskyldig. Ja. Det kan man også ja, se det, på det, mig. Det, Bjarne, du, ja. Det er ikke i tvivl. Nej, og så sker der så det, at jeg kommer til Knud Engsigs boghandel. Og der beslutter jeg så, at jeg vil begynde at læse på studenterkursus. Så jeg skulle lige sådan begynde igen, fordi så skulle jeg ikke til at rejse derned. Og hvem kommer der? Det gør Inge Eriksen. Så vi går lige en ganske kort tid sammen, indtil jeg så finder ud af, at det har jeg ikke overskud til lige nu. Jeg gjorde det så senere, men... Mm. Og Inge Eriksen, hun var virkelig en meget god kvinde. Også sådan til at fortælle og snakke og bruge det jyske. Og, hun var generøs. Ja, det var hun. Utrolig. Det var hun. Og så mødtes vi jo, når der var et eller andet litterært i byen. Og der kom hun altid. Mm. Og hun blev selv en af dem. Og jeg har også her i mine bøger annoncer, hvor vi begge to har været ude og holdt foredrag. Så var hun der om formiddagen, og jeg var der om eftermiddagen eller omvendt. Men det, jeg holder af ved hendes bøger, det er hendes ægthed. Altså, det er sådan skrevet lige ud af hjertet. Ja. Og hun er ikke en, der på nogen måde lyver. Hun skriver om tingene, som de er. Og nu har jeg ikke lige hendes erindringer her. Jeg tror, de er nede på ruder, altså i mit andet bibliotek dernede. Der var de 20.000 af de 70.000 bøger. 20 af de 70. Ja, netop. Sådan. Og det gjorde så også, at vi kom til at kende hinanden. Og så kom hun jo pludselig til at bo i Tranum. Og hun boede der faktisk i en 6-7-8 år, hvis det kan gøre det. Og det betød så, at min bror Henrik og hende meget ofte mødtes sammen med Henriks kone Gudrun. Og så blev der brugt tid også til at lave illustrationer og så gå tur ude ved Tranum Strand. Og det spændende var jo, når man så var, så blev man samtidig inviteret, for min mor og far flyttede også til Tranum og boede kun 400-500 meter fra Inge Eriksen. Og så blev hun inviteret ind og spise, og det var nu sjældent, hun inviterede den anden vej. Men så havde hun jo for eksempel Rit Bjerregaard boende, eller hvem det nu kunne være. Så hun var en meget spændende forfatter, synes jeg. Politisk engageret meget på venstrefløjen. Ja. Lagde ikke skjul på det. Nej, slet ikke. Og hun skrev faktisk også tit læsebrev. Og det var lige hot nok for far, for han var socialdemokrat. Og det kan jo være rigtigt, han med. Men mor, min elskede mor, hun var jo netop radikaler. Og det var hun helt fra sin tidligste ungdom. Og mor havde været med i modstandsbevægelsen sammen med blandt andet Morten Nielsen og hvad de nu hedder, de forskellige, hvad hedder han, Peter Rismøller, hvad de nu hedder, Carlo Vognsen. Ja, i Aalborg-området. Lige præcis. Ja. Dette er en meget spændende karaffel. Nu kommer den frem, Jan. Altså, den er købt af alle steder i Skive. De havde lige den stående. Selve Skive? Ja, og noget af det, som jeg jo har med mine flasker og så videre, det er jo, jeg elsker, når jeg går ind i en genbrugsforretning eller finder et eller andet. Og der finder jeg som regel, der fandt jeg den der. Og jeg synes, den har jeg været glad for. Og så har jeg kunnet hjælpe mig også, den skal vi have en anden god gang. Der har jeg en Perikon i sådan en kæmpe flaske fra Læsø. Så... Det er Perikon, med andre ord, vi kaster os ud i. Hvad kendetegner Perikon? Ja, det gør jo, at den for det første har en rigtig god smag, og for det andet, så er det jo den prikblad, det er jo selve blomsten, hvor de røde klatter sidder i, og det er også... Jeg prøver den, det er den her. Ja. Hovsa, der er jo lige ved at vælte det hele. Ja. Det er det herovre, ja. Hvor vi ser blomsten derinde. Ja. Og så putter man den ned, den skal faktisk ikke stå ret mange dage.
Okay. Så sker der det, at den står en 3-4-5 dage, og så tager man somtider bladene op, og jeg elsker altså at have dem stående i en kop fuld, altså en kop, og så står de 3-4 dage, og så hælder jeg dem ned i flasken. Mm. Men så sker der jo så også det, når jeg så går tur, og så kan jeg lige tage en lille håndfuld af bladene, og det er noget, man skal være sikker på, at det skal være dem med de røde klatter på. Og det holder jeg altså meget af. Den er rigtig god. Den dufter utrolig godt. Skal der brøndum i, eller er den sådan, tager vi den on the rocks? Det bestemmer du selv. Vil du have noget i? Nej. Nej, jeg holder meget af den, og jeg plukker den hvert år. Og når jeg nu har nogen med noget i, så kan jeg godt finde på at bare lige have to blomster og putte kronbladene deri. Ja. Men jeg gør tit det, at jeg lader dem komme i en kop, og så lader jeg dem få farven der, og så hælder jeg dem op uden det der. Det er sådan, hvad skal vi sige, gode gamle blade, der har været der i lang tid. Ja. Bjarne, det var udsendelse 2. Ja. Næste gang kan jeg ikke engang huske, hvor vi nåede til i alfabetet, men det er vel fordi, vi har siddet og drukket kryddersnaps. Ja, jeg tror også, det... Skal vi ikke lade være med at sige noget om det så? Jo, lad os gøre det. Komme an på en prøve. Ja. Og jeg siger, som prins Henrik, skål.